Hej, jeg vil nu lave en kort gennemgang af, hvordan Skolefotografens webshop fungerer. Start med at gå ind på webshop.skolefotografen.dk. Ved fotograferingen har du modtaget en seddel med en kode. Den kode skal vi bruge og indsætte i feltet her. Tryk fortsæt. Og opret din bruger med din e-mailadresse. Okay. Indsæt telefonnummer. Vælg dit password. Og opret bruger. Nu er vi logget ind og kan se billederne, der er taget af barnet på skolen. Herover til venstre kan vi se rækken af billeder. Nede i bunden er gruppebillederne. I midten her kan vi se de forskellige billedpakker, der er tilgængelige på skolen. Har du fået fotograferet flere børn på skolen eller andre skoler, kan billederne tilføjes til den samme brugerprofil ved at klikke på feltet heroppe, og så kommer vi igennem igen og tilføjer koden, og billederne vil kunne ses i listen herover. Nu skal du så vælge, om du skal købe en billedpakke for eksempel. Vi kan gå ind og tage en billedpakke her. Og der kan vi så tage og indsætte de billeder, vi ønsker og sætte ind. Er det en skole, hvor der bliver fotograferet med green screen, kan du indsætte en baggrund på billedet ved at tage billedet til den her overfra. Til venstre herovre ser vi rækken af billeder. Igen, klassebillederne ligger nede i bunden. I midten er det ark, vi arbejder med. Til højre er de baggrunde, der er tilgængelige, hvis det er en skole med green screen. Heroppe i toppen er der en række, hvor man kan se de forskellige ark, der er i den billedpakke, der er valgt. Nedenunder billedet her kan vi se, at der er nogle forskellige muligheder for at arbejde med billedet. Vi kan rotere billedet. Rotere lidt tilbage igen, det kan ikke mening det der. Vi kan flytte billedet lidt frem og tilbage. Vi kan zoome billedet her og flytte billedet ret frem og tilbage rundt, som vi nogle gange vil have det. Sådan der. Herover kan vi vælge, om det skal være i farver, i sort-hvid, nu er det green screen, tager det lang tid at opdatere, eller i bruntonet, sepia-tonet. Når vi er tilfreds med det resultat, vi gerne vil have, nu vil vi gerne have det i farve her, så går vi videre til det næste ark. Du kan se, der er 2 billeder på arket her, og det behøver ikke at være det samme billede, der er på hele arket, eller hele billedpakken heller, og det behøver ikke at være den samme baggrund, der kommer på billederne. Sådan der. Så er vi tilfredse med det ark. Vi går videre til det næste, og det er altså helt ned i de enkelte små billeder. Vi igen kan udskifte alle til det der, eller vi kan gå nøjes med at gøre det med et billede. Sådan, og vi kan sige, at vi skal have den der over i den der. Sådan der. Igen, sæt baggrunden, som jeg gerne vil have den. Det behøver bestemt ikke at være den samme baggrund. Det kan være vidt forskelligt, hvad man nu ønsker. Sådan. Så er vi tilfredse med det her. Over til gruppebilledet. Nede i bunden, der kan vi se de forskellige gruppebilleder, der er valgt. Om det skal være skolegårdsbilledet, eller om det skal være klassebilledet. Nu går vi lige tilbage til det ark herover, for eksempel lige for at få vise nogle forskellige ting mere. Vi kan som sagt beskære i billedet ved at zoome lidt på det her. Vi kan flytte det rundt og sætte det, som vi nogle gange vil have det. Men husk på, at den måde, du sætter portrættet på her inden for rammen, det er den måde, billedet bliver printet på. Skærer vi hårtoppen her, så bliver hårtoppen altid beskåren i printet. Så husk at få det lavet til den pæne beskæring, som det nu du gerne vil have. Sådan. Vi går lige igennem her igen, og det ser rigtigt ud, og vi tilføjer pakken til indkøbskurven. Sådan. Derefter kan vi gå til kassen og betale. Eller hvis der er, at man skal have andre produkter, hvis man for eksempel vil have, udover den almindelige billedpakke, vil have
skolegårdsbilledet oveni, så går vi ind under gruppebilleder. Vi går ind og vælger den størrelse, det design, vi vil have af billedet. Vi scroller ned i bunden hernede og indsætter skolegårdsbilledet og lægger den i indkøbskurven. Sådan. Så har vi billedpakke, og vi har et ekstra skolegårdsbillede. Når vi er tilfreds med, hvad der bliver bestilt, så går vi til kassen. Du får et tilbud om at købe de digitale filer til en ekstra pris eller nedsat pris. Og så er det ellers bare tjek ud og betaling, som i alle andre webshops. Hvis der er et spørgsmål, er I velkommen til at ringe eller skrive til os. Tak skal I have. Hej.